beklager både, at jeg er kommet for sent, og jeg har hund med, og, og jeg kom for sent, fordi at jeg så på kortet, opdagede jeg en vej, der hed Tusselågevej, på vej herop. Og det ord Tusselågevej, det ødelagde simpelthen ruten. Jeg kunne ikke finde rundt, fordi jeg tænkte, det var noget med Tusselågevej, og det var det. I kender, har I hørt om Tusselågevej? Nej, nå, men det er jo bare et utrolig sødt gadenavn. Nej, ved du hvad? Du stopper og sætter dig her. Sådan der. Godt. Jeg har været på højskole 2 gange. En gang på Krogerup, og så har jeg engang været heroppe på Vallekilde i forbindelse med, at jeg var på et teater, der hed Dr. Dante. Der er altid holdt sådan nogle, når vi skulle skrive noget. Jeg skulle skrive et stykke, og så tog de ophold heroppe en uge, hvor jeg havde en frygtelig uge med verdens største skriveblokering. Og den kom tilbage, da jeg kørte herind på, ind på gårdspladsen, kunne jeg bare sådan huske, hvordan jeg løb rundt, og det var med skuespillerne var med heroppe, og Trine Dyrholm, som jeg var bange for, og jeg kunne ikke finde ud af at skrive en lyd til dem. Så jeg har sådan et svedt forhold til Vallekilde. Så har jeg været på Krogerup Højskole, som var en utrolig dejlig tid, hvor jeg vil sige, at jeg skrev mine allerførste replikker, i forbindelse med, at jeg gik på en filmlinje, og der fandt mig og en anden ud af, at vi ville lave et oprør mod, det var jo i 80'erne, og det var en rigtig trist periode i 80'erne, bare så ingen skal glemme det. Der er mange, der er sådan romantiserende, det var ikke sjovt at være ung i 80'erne. Især hvis man ikke var hverken punker eller såkaldt disker, flipper, eller det var de muligheder, der var dengang. Jeg var ingen af delene. Jeg lavede en lille film deroppe, lidt i oprør mod de andre, som alle sammen lavede sådan nogle 80'er-film, som var altså sådan noget, hvor man springer over, i mine øjne, hvor man springer over, hvor gaden er lavest, og bare filmer nogen ind i et S-tog, og så sætter noget musik på. Så har man en stemning. Så har man noget. Man har nogle falske følelser, som vi tror er noget. Jeg kan se, at det bliver filmet. Jeg står og sviner nogle andre mennesker til. Det bryder mig ikke om. Men ikke desto mindre gik mig og en anden. Vi gik ned og lejede 2 sumskildpadder ned i Humlebæk dyrehandel, som vi bare hjem i en opvaskebalje. Og så lavede vi en lille film om et homoseksuelt sumskildpaddepar, som boede inde i et dukkehus, vi havde skaffet os. Og så filmede vi det med sådan Super 8-kamera og havde lavet sådan en historie om, altså vi kunne ikke styre dem, så vi måtte ligesom bagefter skrive, hvad de sagde. Og så lavede vi også noget, hvor den ene, den ligesom flygter, den vil udleve en drøm og tage til Frankrig. Og vi følger den sådan ud i bade, på badeværelset, toilettet på Krogerup, hvor at, vi laver sådan nogle klip. Det er jo ikke større end sådan her. Kravler ind under dør. Og så filmer vi op, kamera op, langt, langt op ad døren, og så bliver der rødt. Det synes vi var humor. Fordi, hvor kom den arm fra? Den var utrolig lang. Så endte det med, at den ene døde, blev kørt over en bil ude på gårdspladsen, sådan en, der også er her, hvor vi har bygget en i lær, som vi lavede sådan noget krydsklip, bil nærmer sig, og til sidst splat, og så endte det lidt sørgeligt. Men ikke desto mindre var det der, at jeg skrev næsten allerførste replikker, og ligesom mærkede, at det var noget, jeg kunne lide. Jeg ved jo her, der skriver, at der er rigtig meget skriveri, ikke? Der er både journalist og forfatter osv. Og noget, man måske ikke så tit støder på, når man er på forfatterlinje, det er dramatik og replik, hvad det er for en størrelse. Og fordi der er virkelig forskel på at være dramatiker og så en, der skriver prosa. Og hvad kan man sige er forskellen? Så den store forskel, det er, at når man er dramatiker, så skriver man andre menneskers stemmer. Altså, jeg kan ikke skrive prosa, fordi jeg kan ikke skrive. Jeg har ikke en fortællende stemme. Jeg kan ikke skrive. Jeg kan ikke skrive, at han steg ind i S-toget. Toget satte i gang. Altså, jeg kan ikke, simpelthen ikke fortælle sådan noget skriftligt om nogen, der går ind og ud af døre og oplever ting inde i en stue. Jeg kan skrive det, de siger, når de træder ind i toget. Typisk vil jeg aldrig skrive noget, der foregik i et tog, fordi at, det ville ikke være sådan super realistisk på en scene.
Altså, man kan sige, når man er dramatiker, så er det altså noget med at høre på lyden af andre menneskers stemme, som altid jeg har interesseret mig lige fra barnsben af, uden forklaring. Det er noget medfødt, tror jeg. Men jeg har været utrolig optaget af, hvordan folk trådte ind i et rum, helt før jeg var lille. Og mange træder jo ind i et rum. Nu er der en masse unge mennesker her, men der er også nogle ældre, gudskelov. Og det er jo dejligt. Men da jeg var barn, der var der mange mennesker, der kom i vores hjem, som ligesom, hvor jeg synes, at de havde lavet en ekstra person uden på den, de egentlig var. Så når de kom ind i rummet, så kunne de have sådan nogle mærkelige stemmer, som de ligesom havde udviklet igennem et langt liv. Og hvor det faldt mig ind at spørge, ligesom, er du den stemme, eller er det en, du spiller? Altså, spiller du en anden, end du er? Nu kommer jeg, som der også blev sagt i introduktionen, fra et skuespillerhjem. Der har været utrolig mange, og der er noget særligt ved skuespillere, altså privat, når de bliver ældre, at det er ligesom om, at de taler altid, som om de står på en scene. Så det kan også være, at jeg taler alt sammen som Henning Jensen. Sådan en lyd har jeg opvokset med i mit hjem. Men derfor har jeg måske også udviklet en særlig sensitivitet over for lyden af andre menneskers stemme. Så spørgsmålet vil så altid være, spiller du dig selv, eller er du dig selv? Og det er ligesom været sådan et, altid noget, jeg har spekuleret over, når jeg har mødt mennesker. Og man ser det så også i tøj og i kostyme, altså at det er dit eget tøj, du har på? Eller er det noget, et kostyme, du bærer? Altså man ved jo godt, når man forskellen på at tage, jeg tager bare noget tøj på, og så skal man til noget, hvor man såkaldt staser sig op og ud. Og så kan man også sige, jeg kommer også i forskellige hjem, hvor jeg nogle gange synes, at jeg må stille spørgsmålet, er dette en form for scenografi, man har bygget? Eller er det et rigtigt hjem? Og det kunne typisk være, at man kom i et hjem, sådan et lille nedsunket parcelhus, hvor nogen havde sat sådan nogle løver i gips, der stod sådan og passede på ejendommen, den store ejendom, ikke? Hvor jeg tænker, det er noget, mennesker finder på. Altså, de leger ligesom ting. De kan lege alt muligt, så leger de fine, eller får sat, hvad hedder det, sådan noget marmortapet rundt om faldstammerne for at lave romersk søjlegang og sådan noget, ikke? Hvad er totalt i orden? Det er slet ikke for egentlig at sige, at noget er dårligt eller forkert. Og jeg er ikke imod, at man gør noget ud af det. Jeg har bare ligesom været interesseret i ægtheden af det. Altså, hvem er det, jeg taler med? Hvem er det, jeg besøger? Mener du det alvorligt? Tror du selv på de to løver? Eller ved du godt, at det er so and so med det, ikke? Altså, det er noget, vi leger. Jeg forstår totalt, at man gerne vil lege. Jeg har også alle mulige lege hjemme i min lejlighed, hvor jeg laver sådan nogle, hvor jeg decorater over et hjørne. Altså, men hvor det er til, virkelig til, hvor jeg laver sådan nogle opstillinger. Altså, sådan, jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det. Dette med at være optaget af andre, det er ligesom, om det er roller. Altså, jeg tror lige fra jeg var barn, at jeg har set egentlig det hele tilværelsen udfolde sig i sådan nogle situationer, som man har spillet for mig. Personen Paprika Sten fortalte engang, at hun troede også, at det hele var en stor noget, altså at hun spillede hovedrollen i noget. Så når hun gik ned ad Forhåbningsholms Allé, som barn, så gik hun afsted, og så skyndte hun sig at vende sig om, fordi så vidste hun, kunne hun tage statisterne. Altså, det var så almindelige mennesker, der bare gik på gaden. Og tage sig en cigar, for det betød pause i hendes barnehoved. Ikke? Hun troede, at det, altså begyndte de at køre kulisserne ind, ligesom i den der Jim Carrey-film, hvad hed den? Hvad for en? Truman Show, ikke? Altså, på en måde, det er syndrom, ikke? Men at tingene er teater, og noget, man opfører for en. Og jeg
i mit voksenliv, så blev jeg jo ældre, jeg lavede den der film, og med sumskildpadderne, og mærkede en stor fornøjelse ved at udtrykke mig gennem replikker. Jeg frydede mig også utrolig meget over den ros, jeg fik på Krogerup Højskolen af filmlæreren, der sagde, at det var jo originalt. Og vi ligesom kom med noget, i modsætning til de der film, hvor folk bare sad i S-tog. Altså, det var jo ikke noget at byde på, fordi når du dramatiker og forfatter, du bliver nødt til at fucking at finde på et eller andet. Og det går jeg meget op i, at man skal finde på noget. Og jeg elsker, når nogen forfattere, eller filmfolk, eller noget tv, eller musik, har fundet på noget. Og jeg kan bare mærke, at de har så meget fundet på det. Og de skal så meget, de glæder sig så meget til at vise, hvad de nu har fundet på. Og jeg hader, når nogen ikke har fundet på noget. Så bliver jeg simpelthen så sur. Eller de kan komme afsted med det. Så bliver jeg rigtig knotten, ikke? Altså, men altså, det er jo også en smagssag, ikke? Så hvad er noget, ikke? Hvad hedder det? Men som sagt, altså, dramatik, altså det at finde ud af, at det er det, man skal, i modsætning til at være romanforfatter, fordi det er såkaldt, som vi siger derhjemme, smadret ærgerligt, at jeg ikke blev romanforfatter, fordi så havde man måske, jeg ved ikke hvad, bare haft det lidt bedre på en eller anden måde. Men det kan jeg ikke grundet den der manglende evne til at beskrive et rum. Hvorfor sagde jeg det? Med alt det der mærkelige med, om det er kostymer, folk har på, eller om det er scenografier, eller om du er der selv, om du ikke er der selv, så har der også helt fra barnsben op igennem teenageårene og ungdomsårene, og stadigvæk, har jeg en utrolig optagethed af andre menneskers stemmer og samtaler, og det er ikke samtaler sådan, hvad siger de egentlig, altså sådan, hvad bliver der sagt, altså hvis det er tit inde i en debat i, lad os sige, inde i debatten hos Clemens, eller, så kommer jeg til at falde væk og høre ikke, hvad de egentlig snakker om noget med pensionsordninger, eller hvad fanden det nu kan være, men mere på måden, hvordan snakker de sammen. Eller hvis jeg sidder i en bus eller et tog og hører nogen kommunikere og sidder og sludrer, så sidder øret herude, fordi at det er sjovt at høre, hvordan folk kommunikerer sammen. Og igen, ikke så meget om, hvad det er. Det er klart, hvis der kommer et godt rygte, så tager man det til sig og bringer det med hjem og folder det ud derhjemme. Men det gør der som regel ikke. Men det er mere, hvordan man snakker sammen. Og derfor har jeg også igennem livet, og helt fra jeg var, især i 14, 15, 16 års alderen, udført en seriøs form for spionage. Altså den forfølgelse næsten af folk. Jeg var i barndommen meget gode legekammerater med personen Naja Marie Eid. Vi boede dør om dør, og vi havde ingen venner, så vi fandt hinanden og var så de eneste, vi kendte. Og vi boede i sådan et område, hvor vi skrev lange rapporter om hver enkelt menneske inde i husene. Karikerede dem på rapporter, opfandt også mange fiktive problemer, der slet ikke fandtes. Blandt andet mente vi, at der på Vesterfælledvej 11 foregik en masse heroinhandel. Og der sad vi hver dag efter skole og købte nede i bæren en linse, to linser, og så gik vi op til, når jeg sad overfor og holdt øje og skrev rapport. Altså sådan klokken 14.45, mand går ud af dør med plastikpose. Mand går ind igen, en dame kommer ud 16.19, en klapvogn kører ind, altså sådan noget helt meningsløst noget. Så spionage, interesse for folk, kan godt lide, en dramatiker kan som regel også godt lide mennesker. Og fordi det store problem, du har som dramatiker, eller problem, jeg synes jo det er altid også,
Men nogle andre forfattere vil måske, slags forfattere, vil måske finde det svært eller væmmeligt, fordi når du er dramatiker, er der kun 2 minutter tilbage. Jeg synes, jeg har talt i 1,5. Nå. Når du er dramatiker, så er det, dit job, det er at gå ind i andre mennesker og sætte dig i andre menneskers sted. Og det betyder, at selvom hvilket jo har nogle problemer, haft nogle lidt problemer her de sidste par år, grundet af, kan man have en nazist rende rundt op på scenen, kan man have en racist op på scenen, kan man skrive racistiske replikker, hvad skal man gøre ved det? Men du skal jo som dramatiker skrive andre mennesker, og det der tit sker, det er, at når jeg så skal lave et rigtig dumt svin, og fordi jeg godt lide sådan nogle rigtig irriterende typer, sådan nogle venlige nogen, er dejlige at skrive. Og så sker der jo bare det, at når du begynder at skrive på det menneske, og ligesom stiller dig bag mennesket, og går sammen, samme rytme, samme gang, kropsligt, som det her menneske, så kommer du til at holde af det. Og jeg har startet masser af karakterer, som jeg vil skrive, som jeg tænkte, han skal dø til sidst. Jeg slår ham simpelthen ihjel. Og det bliver min hævn over den form for mennesketype. Og så ender de altså med at overleve og pludselig være redningsmænd midt i det hele og gøre alting godt. Og det er det sidste, en af de sidste ting, jeg siger. Jeg skriver jo så også ofte sådan noget, der ender over i komedien. Det er ikke noget, jeg har besluttet mig for. Det er sådan, det er blevet. Og der vil jeg bare slå et stort slag for komedien. Bum! Fordi det er en nedslidt og en genre, der bliver set ned på. Mange tror, at folk, der laver skæg i gaden, de ryster det ud af ærmet, og det ikke koster noget. Men komedien er virkelig en svær genre, og det er måske lykkedes mig 2 gange i alt det, jeg har lavet, at lave noget, der svarer til en rigtig komedie, som er vellykket. Men det er virkelig, virkelig svært at få folk til at grine. Og det er også en enormt tilgivende genre. Den har allerede fra start af den aftale med publikum. Når I går ind og ser noget sjovt, så ved I, at I skal ind og se noget sjovt, og der er blevet lavet noget sjovt til jer. Og der er inde i det, er der en meget stor tilgivelse af menneskeheden som dum. Og jævnfør Homer Simpson og alle mulige karakterer, Anders Sand og Chaplin og Woody Allen. Det er jo uforbederlige mennesker, og det er måske så også bliver min sidste ord, at jeg ser mennesket som lidt uforbederligt, men jeg kan rigtig godt lide dem. Tak.